Axitar medicindispenseringsrobot er en finsk innovation, der giver sikkerhed og tryghed i hverdagen for ældre borgere, der bor hjemme. Denne brugervenlige medicindispenser giver mulighed for assisteret medicinudlevering. Den forbedrer borgerens livskvalitet og frigør tid for personalet til andet plejearbejde. Den er enkel og nem at bruge. Robotten beder på et bestemt tidspunkt og med en tydelig stemme borgeren om at tage deres medicin. Jeg vil servere en dosis medicin. Godmorgen, Anna. Det er tid til at tage din medicin. Her er dosen morgenmedicin. Tag venligst medicinen. Medicinen udleveres automatisk i velkendte og let håndterbare medicinkopper. Det er ikke nødvendigt for borgeren at trykke på nogen knapper. For at sikre, at robotten bruges korrekt, og borgeren tager den udleverede medicin, gentager den opfordringen og holder medicinen fremme i et tidsrum, som er forudbestemt af sygeplejersken. Det er også muligt at fjernadministrere medicinen til borgere. Det er en vigtig funktion i dagligdagen for mennesker med f.eks. hukommelsessvigt. Hvis en borger glemmer at tage sin medicin, trækker robotten dosen ind igen og sender en alarm til sundhedspersonalet. Når sygeplejersken har modtaget alarmen, kontrollerer hun borgerens situation. Hvis alt er i orden, fjerndispenserer hun den glemte medicin igen. Takket være robottens funktioner er borgerne aldrig overladt til sig selv. Især ikke i vanskelige situationer. Jeg vil servere en dosis medicin. Godmorgen, Erik. Det er tid til at tage din medicin. Her er dosen morgenmedicin. Tag venligst medicinen. Der er en vigtig påmindelse til dig. Hør godt efter. Husk at din astma medicin. Jeg gentager påmindelsen. Husk at din astma medicin. Axitar medicindispenseringsrobot gør det muligt at udlevere ikke bare almindelig medicin, men også tidsafgrænsede medicinkurer og medicin efter behov. Sygeplejersker kan bruge den cloudbaserede software til på distance at give borgeren medicin, når det er nødvendigt, såsom smertestillende medicin, enten efter borgerens anmodning eller efter sygeplejerskens vurdering. Denne enkle robot er brugervenlig for både sygeplejersker og borgere. Lad os begynde at fylde op igen. Værsgo. Sæt forsigtigt medicinkopperne i stativerne. Opfyldning af den automatiske medicindispenser sker hurtigt og sikkert. Medicinen doseres i bæger, og påfyldningen kan ske fra dosispakket medicin, blisterpakninger, æsker eller en kombination. Apparatet kan rumme op til 48 doser. Det tager en sygeplejerske 10-20 minutter hver anden uge at fylde medicindispenseringsrobotten. Axitar medicindispenseringsrobot opfylder EU-kravene til medicinsk udstyr. Den fungerer også i tilfælde af nødsituationer, såsom strømafbrydelser. Ved en strømafbrydelse holder robottens batteribackup i ca. 24 timer. For sundhedspersonalet udgør Axitar-konceptet en omfattende servicepakke, der indeholder medicindispenseringsrobotten, et cloud-baseret software, der muliggør pleje på distance og kundeservice. Softwaren tilsluttes trådløst til medicindispenseringsrobotten. Sygeplejersker kan bruge det via internettet. Softwaren indeholder alle de nødvendige oplysninger om medicinering og brugsinstruktioner. Det gør det også nemt at justere udvalgte doser af medicin en kop ad gangen. Vores kundeservice-team af eksperter hjælper sundhedspersonalet individuelt i alle situationer. Vores kundeservice er tilgængelig hver dag, året rundt, fra tidlig morgen til sen aften. Vores service involverer også familiemedlemmer i plejen af borgeren på en ny måde. Både sygeplejersker og familiemedlemmer kan fokusere på ting, der har betydning for borgerens velbefindende. Det er en del af moderne medicinsk behandling, som har til formål at hjælpe borgere med at leve et selvstændigt liv og bevare deres funktionsevne. Axitar giver mere vitalitet.